Kære børnebestyrelse, tusind tak, fordi I har valgt at støtte Red Barnet. Det er vi både stolte af og rigtig glade for, og I skal vide, at de penge, I har samlet sammen, de gør en forskel. Jeg synes, det er fedt, at I vælger at sige, når vi er børn, og vi vil gerne arbejde for, at andre børn får gode liv. I Red Barnet arbejder vi både med børn her i Danmark, som har det svært. Det er for eksempel børn, som bliver mobbet. Det er også børn, hvor forældrene for eksempel ikke rigtig har særlig mange penge, og som derfor har brug for at komme med på en af vores sommerlejre, som ellers aldrig nogensinde ville komme på ferie. Ligesom vi her i Danmark arbejder med mobning på nettet, og noget I måske også har hørt om, nemlig børn, som får delt billeder af dem selv på nettet, uden de har sagt ja til det. Ude i verden, der arbejder vi blandt andet med børn, som ikke får nok mad at spise. Vi arbejder med børn, som ikke kommer i skole, helt konkret med at bygge skoler og sørge for at uddanne lærere. Og alt det arbejde, det har I været med til at bidrage til. Tusind tak skal I have.